Jasper Fisker, tilbage i startopstillingen, og så lovede du faktisk, at du vil trimme dit fuldskæg, når du kom ind i startelveren. Ja, men nu fik jeg først at vide i dag, så det kan også ske, at det lige bliver trimmet lidt, så det bliver lidt mere velsøjneret, men det er lige overvej. Hvad var det for en oplevelse, det her, Kasper? Det er jo altid intens, når det er sådan et lokalt derby. Det var meget, meget intens. Ikke så godt spil. Vi møder et hold, der står meget, meget langt tilbage, men som der egentlig også rammer os på nogle farlige omstillinger. Altså, de kan noget på de der omstillinger der, og på deres stødebolde, og så står de kampen flot i stykker, hælder mange lange bolde op, snart at spillet det bliver stoppet. Og det gør, at vi ikke rigtig finder vores spil, men vi bliver ved med at klø på, og ja, vi får så scoret til 1-1, og for sidst så scoret til 2-1, men tålmodighed, det var det krævede, og det var også det, det endte med. Og fordelt på spillers chancer, så er det jo fair nok, at vi løber afsted med 3 point i dag. Ja, bestemt. Altså, de kommer foran, og har de vel en på dødbolde, der står 1-1. Og så er det klart, og så ved jeg godt, hvor de vil sige, at de godt kunne have vundet den her, hvis de havde scoret på den der. Men vi kunne også godt have vundet meget større, så jeg synes bestemt, det er fortjent. Hvad, skal I have en bit øl nu? Ja, en enkelt øl tror jeg godt, vi kan have. Nu er der jo landsholdspause, så må ikke, at vi lige skal have en enkelt øl. Og ellers så, vi skal jo på arbejde i morgen. Som fodboldspiller, der arbejder vi også om søndagen, så vi må et enkelt øl og så op og træne i morgen.